Hej så alle sammen, og velkommen til Isa Uden Filter. Det her det er episode 3, og i dag der har vi Vinter med. Ja, som sagt, jeg hedder Vinter Endgame, og jeg hedder Victor René i virkeligheden, og jeg glæder mig meget til det her interview. Nu er vi jo ved at være næsten halvvejs i Powerligaen sæson 32, og så vil jeg bare lige høre ad. Nu står det jo lige pt. 6-2 for Formidable e-sport her i Powerligaen, så jeg vil bare lige høre dig ad. Hvordan synes du, det går lige pt? Altså, jeg synes, der er rimelig positiv fremgang. Altså, jeg synes, når vi tager mapsene og lærer dem i prac, så kan vi godt se fremgang også, så vi kan også se, at vi spiller mere sammen, og I får trænet Jytte eller noget. Jeg synes i hvert fald, at momentet er meget god til at faktisk at putte indsatsen ind i det, for at lære Jytte. Altså, vi havde selvfølgelig 2 kampe, hvor vi lige taber. Det var uheldigt. Der var lidt off day, hvor kommunikationen svingede lidt, og vi havde lidt svært med at kunne hjælpe hinanden til at hype hinanden op. Men det regner vi med, at vi allerede har fikset allerede nu, og så smadrer vi resten af sæsonen. Fedt, mand. Jamen, nu er du også en af de nyere spillere på holdet. Hvordan er det så, du er kommet ind på holdet i forhold til det her formidable lineup? Det er faktisk rimelig sjovt, fordi at Don han skrev til mig på Twitter, og jeg havde egentlig lagt CS på hylden, fordi jeg synes, det var lidt kedeligt. Og så skriver han efter 3 måneder efter jeg ikke har spillet, så skriver han til mig, og sådan, Dags, vil du gerne spille? Så skriver jeg, sure. Så siger han, kom til tryout, og så møder jeg op 2 gange, og så skulle jeg til samtale, og så får jeg at vide, at jeg er kommet ind. Så det var rimelig spændende faktisk. Jeg var overrasket over, at jeg kom ind i hvert fald, fordi at, jeg havde ikke spillet i 3 måneder, så jeg var lidt rusty i det. Det var i hvert fald sådan en overgang, der gik der. Har du så meget erfaring inden for CS sådan generelt? Altså nu har jeg haft 10 år erfaring, så jeg har spillet siden jeg var 7, og så har jeg coachet også førhen, før jeg spillede CS. Der coachede jeg over i IB frivilligt for nogle unge gutter. Og så skiftede jeg så igen til at spille aktivt. Det gjorde jeg så i et år cirka. Så stoppede jeg med at spille aktivt. Så lavede jeg mit eget hold, eget e-sport. Der fik jeg en masse spillere. Problemet var bare lidt, at når man stod alene med det, så var det lidt svært at styre det hele, så derfor stoppede jeg det igen. Og så var det egentlig at spille på HDE. Det ikke var lidt sjovt, fordi HDE det er jo en efterskole, så Legacy skrev faktisk til mig, om jeg gad at spille for ham, fordi de manglede spillere, der manglede året. Så skrev jeg fint. Og så tog jeg egentlig pausen efter, men så skrev Don til mig jo. Så det er rimelig mange år, jeg har spillet. Men det er sådan aktivt seriøst i 4 år. Sådan. Er der så, nu hvor at du er på Formidable e-sport, kan du så mærke, om det er anderledes i forhold til nogle af de andre hold, du har spillet på? Altså jeg kan helt klart mærke, sådan strukturen i det, det er meget anderledes. Altså på HD, der vil jeg sige, det var mig Grandi, der var gunsene. Hvis vi ikke droppede 30 mindst, så var der sgu ikke win. Og på Ejby, det var jo igen, det var sådan lidt et sjovt hold, der blev lavet, fordi det var ikke et godt hold. Så vi kom egentlig kun ind i sæsonen, imens vi var level 7. Så vi fik lidt skudt ud af serveren, og en Vector, de var stadig i 4. dengang, så det var også sjovt at spille mod. Hvad mener du sådan i forhold til holddynamikken? Hvordan har du det med det? Er der meget sådan forskel på jeres spillere, i hvert fald sådan personlighedsmæssigt på holdet? Altså jeg vil sige, man kan jo godt føle, at mig og Lund, vi er de yngre på holdet i hvert fald. Så det er, at Don altid siger, så er det, at vi støder meget, mig og Lund. Fordi vi altid siger hurtig mening, eller bliver tiltet hurtigere end de andre, kan man jo sige. Vi er jo lidt mere, vi viser lidt mere, når vi er sure, så sidder man der smadrer i bordet eller noget, så hvad vil jeg sige. Jeg synes altså, de ældre, de er gode til at prøve at holde styr på os i hvert fald. Don han gør et godt job. Er det første gang, hvor du er på et hold, hvor der er så stor aldersforskel? Ja, det er det helt klart. Jeg er normalt vant til at spille med enten yngre end mig, eller nogen, der er samme alder. Så det er lidt surprise at prøve at spille med. Man kan godt mærke, at humøret det er lidt forskelligt nogle gange. Synes du sådan, det gør nogle forskelle i forhold til, når du har spillet på et hold, hvor de har været altså jævnaldrende eller yngre end dig, i forhold til nu, hvor at, der er lige en difference på den ældste til den yngste spiller? Det vil jeg helt klart sige. Altså, hvad vil sige, når jeg spillede med HDE, hvor det var, vi var alle sammen unge, der var det jo også, jeg spillede med Grandi i 7 år inden da. Så ham kendte jeg jo også, og jeg kendte også Legacy. Så jeg vil sige, det var rimelig sjovt, når det var, vi var til LAN-party, at vi havde også det der med, at vi alle sammen er lige gamle, så vi kunne stå og snakke sammen, og vi kunne være sammen hele tiden. I forhold til nu, da der var Gamebox, der var det lidt svært at være sammen med Don og Bune og Giffel, når det er, at hvad vil sige, mig og Lund, vi er så unge, så vi er jo vant til bare at gå rundt og stå og snakke sammen. Det er jo sådan lidt en difference, der er imellem, hvad det er, vi sidder og taler om. Så til Gamebox vil jeg også helt klart sige, at mig og Legacy stod meget sammen og snakkede igen. Så det er igen den der alderforskel. Det gør virkelig meget på, hvordan det er, man snakker til hinanden. Og hvilken jokes man kaster rundt og sådan noget. Ja, selvfølgelig. Nu også lige i forhold til det, at du har en del erfaring inden for Counter-Strike. Har du så nogle mål, eller er der et andet, hvor du tænker, det vil du bare gerne opnå inden for CS?
Altså, jeg tænkte, jeg vil gerne prøve i hvert fald bare, i hvert fald komme en sæson op. Det vil være målet. Ellers har jeg ikke haft nogen mål inden for CS. Altså jo, da jeg var yngre, der havde jeg jo drøm om major og det hele. Men så bliver jeg ældre, og så, hvad man sige, så gik min karakter op i skolen, og så tænker jeg, at jeg vil tage skole seriøst. Så derfor er det også, at jeg læser til advokat, efter jeg er færdig her. Så derfor er det skolen, jeg prioriterer i hvert fald lige nu. Så du kører både noget gymnasie og Counter-Strike i Power League på samme tid, eller hvordan? Ja, altså jeg laver en del i min fritid i hvert fald. Lige nu der bokser jeg 4 gange om ugen, og så er det, jeg har også, hvad vil sige, Counter-Strike. Og så laver jeg skole. Det gør jeg jo ellers, hvis jeg ikke laver noget. Så skriver jeg opgaver for andre. Det er et god måde at tjene penge. Og så arbejder jeg også, så det er jo en rimelig tyk ferie, der. Så det lyder til, at du er meget travlt i hvert fald, og der er meget fart på. Ja, i hvert fald i hverdagen, der er det meget hurtigt, at jeg skal nå at klare det hele. Det er lidt svært. Hvordan har du så fordelt det så i forhold til, at du har overskud til at spille Counter-Strike på det niveau, som du gør det på lige nu? Det er egentlig meget sjovt. Det er, at jeg plejer at bokse før træning, fordi jeg er fri klokken 15, og så kører jeg hjem. Så plejer jeg at være hjemme 15-ish. Så tager jeg ned og bokser, og så tager jeg hjem, og så går jeg i bad, så tager jeg, hvad man siger, går klar til CS. Og så efter det, så sidder jeg og skriver opgaver. Så det er sådan meget hurtigt, at jeg bare skifter igennem det hele. Så det lyder til, at du i hvert fald har en del struktur også i forhold til det, og altså planlægning er der i hvert fald styr på. Ja, selvfølgelig. Der er på at strukturere det efter, hvad man siger, den træning, der er lagt nu. Fordi jeg plejer altid bare at sige, at jeg er fri alle dagene, og så prøver jeg bare at strukturere rundt om det. Nu snakker du også lidt om tidligere i forhold til, at du gerne vil rykke op i Powerligaen. Har du nogen sådan individuelle mål for dig selv i forhold til Formidable og Powerliga for eksempel? Altså jeg vil sige, jeg vil helt klart gerne prøve at opnå det samme individuelle sådan, skill, jeg fik, da jeg spillede på HD. Fordi da jeg var på HD, der havde vi jo Mefo som coach, og han var hjernedød god til at forklare mig, hvordan jeg skulle spille over dem. Og Gleup, han var også god til at åbne øjnene for mig på, hvordan jeg spillede over dem, så jeg havde lidt større forståelse for det. Og der følte jeg sådan lidt, at mit niveau, det gik op med matchene, så jeg kunne sådan forstå, at det var, jeg faktisk kom fremad. I forhold til, at jeg har haft mange gange, hvor jeg bare føler hardstock, når jeg sidder og spiller faces, så føler jeg bare ikke, at jeg kommer fremad. Så jeg håber i hvert fald, at jeg får opnået sådan noget individuelt, hvor der jeg kan forstå, at jeg har lært noget. Og så prøve at lære noget nyt holddynamik, fordi det er også lidt eller sådan en anden struktur, jeg spiller med på det her hold, i forhold til, hvad jeg er vant til. Og så generelt, hvad man siger, så er det bare mit oprykning. Det er jo mål om, at jeg vil gerne også have 3.000 elo inden da, hvilket er meget svært. Det har været målet siden sidste år. Og vi har været tæt på, men vi har ikke helt været deroppe endnu. Så. Nu snakker vi også lige omkring det der med dit eget mål og sådan noget inden for Counter-Strike og sådan noget inden for den her Powerliga-sæson for eksempel. Har du i forhold til på holdet, har du nogen bestemt rolle? Ja, altså, nu spiller jeg Orben, og det eneste kritik, jeg har til mig selv nogle gange, det er, jeg hader ved, det er, når vi spiller i vores maps, det er jo, vores map det afhænger jo meget af, at jeg skal spille support som Orben. Og der føler jeg, der er nogle gange, kan man godt føle sig låst, især på Ancient også, hvor det er, der føler jeg mig meget låst i forhold til, hvad jeg normalt kan, fordi jeg var også inde og kigge tidligere i dag, min T-side, den fader virkelig meget i forhold til CT-siden, hvilken jo også skal få en Orb, men jeg føler bare, at min T-side kunne i hvert fald godt klare bedre, inde på de maps, vi spiller lige nu. Vil du ønske, du så havde mulighed for ligesom at vise noget mere i forhold til, nu spiller du support med AVP. Er det der med, hvis man kan komme lidt længere frem i forhold til som AV, at man ikke skal trække sig så meget tilbage hele tiden? Ja, helt klart. Altså jeg vil sige, især der var på HDE, der havde jeg den der flydende struktur, fordi Mefa han sagde, Victor, du gør bare, hvad du vil. I andre, I må prøve at spille rundt om det. Og det er jo ikke den samme struktur, jeg vil have, fordi jeg ved, at Bune han er den hjernedøde gode rammer, og det gør Lund også. Og Moment og Dundee har jo også deres egen moments. Hvilket er derfor, det er sådan lidt svært at kunne komme ind og spille en Orb, der gerne vil lave plads, og det hele lidt ligesom, hvad man siger, spille for holdstrukturen, i stedet for at spille selv. Så det igen, jeg har jo de andre mål, jeg gerne vil prøve at blive bedre, men det er lidt, jeg er jo også nødt til at fokusere på, at holdet også skal jo også have fremgang i forhold til mig. Har du så altid drømt om at være den her AVP-spiller, eller har du også tænkt andre roller i tankerne? Nej, men jeg har altid spillet Orben, og det har jeg altid gjort, siden jeg var helt lille. Og jeg siger også, det er også der, hvor jeg er mest udviklet. Altså, man siger jo som en Orber, så skal du være lige så god til rifle, som du er med Orben. Og der vil jeg helt klart sige, at jeg har misset et step. Fordi da jeg spillede helt tilbage i starten, der sad jeg inde på T-Frag, og så sad jeg grindet det der Orb Lego map. Så der var jeg lidt bagud på AK'en. Det var lidt en hård tid. Er du så begyndt at øve lidt med AK'en, eller er det kun fokus på AVP'en?
Altså tværtimod, så øver jeg ikke lige så meget CS, som man tænker, fordi at, jeg spiller egentlig ikke deathmatch eller noget. Det eneste, jeg gør, hvis det er, at jeg ser en demo eller to, og så prøver jeg at notere, hvordan Orben spiller, og hvor lang tid han står og holder, og hvad han gør efter. Fordi jeg synes, hvad man siger, DM, jeg har aldrig jeg har haft sådan en succes, når jeg sidder og spiller DM, for jeg føler ikke, mit aim bliver bedre. Jeg føler lidt, når jeg kommer ind på spillet, så er jeg enten varm, eller så er jeg ikke. Der er ikke noget der. Har du så slet ikke nogen form for sådan warm-up inden der, du skal spille, eller hvad det er? Nej, det har jeg faktisk egentlig ikke. Jeg tænder computeren, så går jeg ind. Det er det. Okay, okay, så det er bare lige for hårdt, kan jeg høre. Ja, men det, altså, jeg, sige, jeg føler mig bedst, når det er, jeg ikke spiller og spiller DM, fordi når jeg spiller DM, så bliver jeg rimelig tit tiltet, hvis det er, fordi at, hvis jeg bliver skudt på den samme person, fordi jeg spawner ved at ramme den 3 gange, så bliver jeg sgu lidt sur. Så bliver jeg tiltet, inden jeg skal spille, og det gider jeg ikke. Det forstår jeg godt. Det kan godt være lidt en hård start, også hvis man skal ind og spille nogle flere kampe. Altså også nu, nu har jeg også selv jo holdt øje med jer omkring her i Power League og sådan noget, og det går jo temmelig godt før lige pt. Så jeg vil også lige høre angående de to losses, I har. Er der noget sådan bestemt, du tænker der, eller er det bare noget, I bare lige sætter en streg over og så videre? Altså, jeg tænker selvfølgelig, at der er, hvad man vil sige, vi har slået stregen over det, og været allerede igennem det, fordi hvad de går. Men altså, selvfølgelig, hvis jeg vil også sige, vi havde lidt en hård tid, da det var, vi sad til kampene, for man kan godt sidde og sige, efter man har det fint nok med det. Med de kampe, der er det igen, vi har det der med, at vi meget tit, i hvert fald mig og Lund, kan udvise, at vi er lidt sure, når det er, vi taber. Som vi også, kan man sige, hiver resten af holdet ned, hvilket jo også gør, at holdet, de føler sig lidt ned, hvad man sige, nedgjort. Og så er det, hvad man siger, så humøret er ikke altid det bedste. Men altså, jeg vil sige, vi fik pragget efter vores kampe, så vi fik et smil på igen, og så fik vi vundet nogle prags, og så var vi glade igen. Er I så også gode til så at hive holdet op, når det går godt for eksempel, eller er det mest på den negative side? Altså, jeg vil helt klart sige, at vores hold er i stjernegode til at hive hinanden op. Altså, jeg vil sige, nu er det ikke altid, jeg viser, når jeg er sur, for jeg plejer bare at være lidt mindre, hvad man siger, tale lidt mindre, når jeg er sur, så man bare sidder og spiller spil, og så sidder og tænker selv. Men der synes jeg, holdet er godt til at sige, at man spillede godt, eller du gjorde nogle gode ting, så det var, at du kan sidde og snakke også. Så de blander lidt ind i samtalen, hvilket jo, hvad man siger, hjælper mig, når det er. Så jeg vil helt klart sige, at de er virkelig gode til det. Nu har du også været i nogle andre organisationer og hørt det til. Hvad er forskellen så for Formidabel til nogle af de andre hold, du har spillet på? Altså, jeg vil så nok sige, at HDE, der var vi meget sådan set strat, hvilket jo også meget limited os, fordi vi havde altid en strat, hvor vi sagde, jeg gør det her, så siger vi, okay, vi laver det her set strat. Og vi havde mange anti-strats, så det var meget, vi spillede på, hvad vi vidste, og ikke hvad vi sådan gjorde midt i kampen. Hvor, hvad man siger, Formidable, der er vi meget, vi kaster rundt med det. Hvor det er sådan lidt mix af det hele, hvilket, hvad man siger, jeg synes, det er lidt bedre, fordi at på HD, der var man lidt fanget til, at du skulle lave én ting, og hvis det var holdet ikke gad det, så var det lidt GG, fordi det gjorde vi alligevel. Idealen kaldte det alligevel, så der er stor skift, vil jeg i hvert fald sige. Er du så med til selv at have sådan en indflydelse på, hvordan holdet også skal spille, eller er det mest individuelt? Altså, jeg føler helt klart, at jeg har chancen for det. Det er ikke altid, at jeg tager den. Selvfølgelig så er det, hvis Don han spørger, om jeg har nogle ting, så kan man godt sige, at jeg har et play, jeg gerne vil prøve, eller jeg har noget, jeg har en idé. Og når jeg spiller over dem, så har jeg også min egen runder, hvor jeg bare siger, at jeg vil gerne gøre det her, og så siger han, okay. Og så står vi han jo for det, for at sætte det op. Ellers så de andre, de siger, okay, jeg skal nok booste dig. Så hvad man siger, jeg føler også selv, at jeg har min egen indblik i det, hvor jeg også får lov til at komme ind med noget godt. Fedt. Jamen, det lyder også til, at du har nogle gode ambitioner, både for holdet og for dig selv, og generelt. Det, der lige foregår i Power League, så lyder det mega spændende. Men jeg tænker, nu har vi hørt en del om det, og det lyder mega, mega fedt. Men nu tænker jeg så, at vi takker af for i dag. Og jeg håber, at I har nyt at se med, og jeg håber, du har synes det har været fedt at være med her i studiet. Ja, det var det helt klart. Fedt. Jamen, så siger vi tak for i dag, og på gensyn. Hej hej. Ja, hej.